Hej og velkommen til Højstrup Industrilim. Ønsker du at lime plastmaterialet PMMA eller akrylplexiglas, som det hedder, så har vi en række lime til dette formål. Der er mange kombinationsmuligheder, når det kommer til hvilke materialer, der skal sammenføjes. En typisk opgave kunne være limning af 2 PMMA-plastkomponenter, der anvendes i opgaver som alternativ til glas. Det kunne være limning af PMMA til PMMA eller PMMA til f.eks. stål. Alle limopgaver er forskellige på grund af kravene til limens slutegenskaber. Det er ikke kun limens vedhæftning, der er afgørende, men ofte også limens fleksibilitet, farve og hærdetid, så den passer i virksomhedens produktionsflow, ligesom limens temperatur og kemiske bestandighed kan være vigtige. Derfor anbefaler vi altid, at du tager kontakt til os for vejledning. Men her lidt grundlæggende info om limning af PMMA-plast. Helt grundlæggggende, når man ser bort fra vores kunders individuelle krav, oplever vi gode limresultater med Permalock UV3331, som er en UV-lim. Den hærder inden for få sekunder, hvilket sikrer en hurtig og effektiv produktion. For at aktivere limen kræves det dog, at mindst et af limeemnerne kan gennemlyses med UV-lys. Permalock CA2000 er en hurtig lim, også kaldt cyanoacrylat. Den har en god vedhæftning på PMMA og andre plast- og metaltyper, samtidig med den er hurtig hærdende. Permalock PU7120, som er en 2-komponent polyuretane lim, kan også være en god løsning. Den har en god vedhæftning på mange materialetyper og er fleksibel. Du finder teknisk beskrivelse af limene på vores hjemmeside, men vi anbefaler, at du kontakter os på e-mail eller telefon, hvis du har spørgsmål. Telefonnummer er 66 17 18 02 eller e-mailadressen info@højstrup.dk. Vi vejleder meget gerne omkring valg af lim til dit projekt. Tak fordi du så med i vores introduktionsvideo.